Omkring solnedgang nyder ræven dagens sidste solstråler. Nu er også en anden løjelig fyr kommet frem, pindsvinet. Ræven er ikke særlig stemt for at afbryde sit hvil. Men den må nu alligevel se, hvad et pindsvin er for noget. Når de fleste dyr kommer ud for fare, skynder de sig bort. Men pindsvinet står stille og stoler på sit forsvar af tæt besatte pigge. Piggene er omdannet hår, og der kan være hen ved 16.000 til stede, fæstnet til en kraftig hudmuskel. Når pindsvinet bliver forskrækket, snører en ringmuskel sig sammen, så hele hudpanseret omdanner pindsvinet til en stikkende nålepude. Ræven kan ikke stille meget op over for dette effektive forsvar. Pindsvinet kan snart efter rulle sig ud og gå videre. Ræven har mistet interessen. Dagen er ved at være forbi. Nede i engen flokkes insekterne omkring blomsterne. Sommerfuglene er stadig ivrige med at suge honning op med deres lange snabel. Lidt senere vågner pindsvinet op fra sin soveplads. Ved solnedgang bliver pindsvinet aktivt. Det skal ud og finde føde. I begyndelsen bevæger det sig kun langsomt omkring. Et hvert dyr har bestemte krav til de landskabstyper, som de lever i. Men pindsvinet er ikke vanskeligt at tilfredsstille. Vigtigst er det, at det kan finde steder, hvor det kan skjule sig, og steder, som kan beskytte det mod frosten, når det sover vintersøvn. Med sit absolut vigtigste sansorgan, snuden, finder pindsvinet føden frem. Zoologisk set hører pindsvinet, i øvrigt sammen med flimulvarpen, til gruppen insektædere. Og føden er der også for størstedelen insekter og deres larver, foruden snegle og orme. På landmandens mark sætter pindsvinet farten lidt op, i det det hele tiden bruger snuden til at opspore byttet. Thank you.
Det er højlys dag. Ved denne tid skulle pindsvinet normalt hvile ud under sit dække af løv eller græs. Men inde under granerne er der en, der ikke kan tillade sig at slappe af. Det er pindsvinemor, der må sørge for sine sultne unger. Da ungerne blev født, blev deres små pigge dækket af et blødt hudpolster, så moderen ikke kom til skade. Men snart ligger piggene frit. Ungerne fortsætter med at die hos moderen, til de er 6 uger gamle. Og igennem mælken får de både næring og de nødvendige antistoffer. Når ungerne slås for at komme til hos moderen, lyder der en fin pipen fra dem. Når ungerne er omkring 2 uger gamle, åbner de øjnene og begynder at kravle lidt omkring. Selvom ungerne er små, bevæger de sig livligt i reden. I udkanten af engen er der mere sandet og tørt. Der er færre planter og dermed færre insekter. Det er hugormens levested. Danmarks eneste giftslange. Kun sjældent kommer pindsvinet på disse kanter. Men når det sker, kan pindsvinet møde hugormen. Den kaster sine gifttænder frem mod pindsvinet, men opnår kun at ramme ind i de pigge, som pindsvinet, der er endnu hurtigere, trækker ned over hovedet. Udmattet og såret vil hugormen trække sig tilbage. Og pindsvinet interesserer sig ikke synderligt for hugormen, så det vender tilbage til de hjemlige græsgange. Dagen er ved at være til ende. Skrubtusen er kommet frem. Den vender dog hurtigt om, og forklaringen er pindsvinet. Uden at betænke sig tager pindsvinet fat i tusen, men uden at dræbe den, for pindsvinet æder ikke tusser på grund af deres giftige hud. Tusen lader til at kunne modstå den hårdhændede behandling, hvorunder den både bliver bidt og slikket på. Thank you.
sker det mærkelige, som zoologer i tidens løb har undret sig over. Pindsvinets såkaldte oversavningsinstinkt. Tudsens giftige hud udløser en særlig spytproduktion hos pindsvinet, der får pindsvinet til at kaste spyttet ud over sine pigge. Indimellem vender pindsvinet tilbage til tudsen og slikker på dens hud. Pindsvinet sørger nøje for, at spyttet når ud på alle de pigge, det kan nå. Der er givet mange forklaringer på dette fænomen hos pindsvinet, som også udløses af andre for pindsvinet fremmede stoffer. Kan spyttet på piggene virke forgiftende på eventuelle fjender? Er det en måde at rense piggene på for tæger og parasitter? Kastes spyttet ud på piggene blot fordi det er det eneste sted, det er belejligt for pindsvinet at anbringe det? Stadig er gåden uløst, men det kendetegner jo et pindsvinet som sådan at omgive sin lidt ekscentriske livsførsel med et slør af gåder. Omsider lykkes det for tudsen at slippe fri. Den går ud i sommeraftenen. En orm kunne den nok trænge til oven på den behandling. Pindsvinet hører til den ældste nulevende pattedyrslægt. Pindsvineslægten er 30 millioner år gammel, eller ca. 300 gange ældre end menneskets historie. Igennem millioner af år har piggene været et effektivt værn mod fjender. Men naturen havde ikke taget højde for en menneskelig opfindelse, bilen, som truer med at formindske bestanden af pindsvin væsentligt her i Norden. Thank you.